tror ikke, der er nogen regler. Jeg tror ikke, der er nogen regler på det område. Det kan godt være, for eksempel, hvis han bliver set eller taget billeder i en folkevogn eller et eller andet, så... Nej, folkevogn, det er fint nok, det. Det er altså den fedeste bil. Nej, det er det ikke. Den er så er under, og så den grå Ferrari. Alle de vil bare køre Ferrari. Hvorfor er der ikke nogen Lamborghini? Er det ikke underligt? Ja, det vil fandme være fedt. Sådan en LMP40 der. 680 hestes. Den her kan du bare ikke køre. Hvad fanden er det for en? Jeg tror, det var en Saline. Den der har sådan en mærkelig lyd. De er faktisk også meget forskellige, de to. Den der har bare sindssygt god lyd. Alle sidder bare og filmer. Det vil jeg sgu også gøre. Det er altså også sygt, de der Golfs der. De er også bare voldtunge. Når Erdogan kommer, så skal der være komplet natøster. Kom nu med den her 8. Pinligt. Ja, det vil jeg også gøre. Hvis der bare ligger og kører, eller lå og kører, det jeg lader rundt om alt. Ej, det er en Porsche. Så misser jeg fandme af 8'eren. Fordi du fylder en kasse rundt. Den kommer rundt igen. Der er nogle ordentlige eftertændinger også, mand. Dem du kan mærke. I hvert fald noget, vi kan anbefale Emil og Thomas. Er du sindssyg, mand? Emil han går ikke lige selvsving i morgen, kan jeg tænke. Scheisse, mand. Hør den lyd. Porsche bliver overhældet her i 8'eren. Det burde være fedt at få en tur med Tom Christensen i R8, mand. Eller bare med en eller anden tilfældig i en Golf.